Hej, og velkommen til en ny kælderklipping-video. Det er sådan længe siden, det har været sommer, men de sidste par dage har regnet, så der har været basis for at lave lidt arbejde hernede i kælderen. Jeg har fået noget nyt legetøj. En startersæt fra Fisman Car Motion hedder det. Det virker lidt som avancerede falderbiler, og sådan lidt må jeg simpelthen eje og prøve at se, hvad det kan. Jeg har så lavet en lille prøvebane, som I kan se, klemt inde mellem togelevatoren og kælderkøbing. Og min ambition er egentlig at prøve at se, om man kan styre de her nye Car Motion biler fra Fisman via Windigipet. Så jeg har lavet den her lille prøvebane. Så lad os prøve at se, hvordan overledes det forløber. Jeg har brugt en almindelig krydsfinerplade til projektet. Tråden, det er en faldertråd, der er fræset ned i pladen. Først så fræser vi svingene med hjælp af noget af familiens porcelæn. Og når det er gjort, så fræser jeg så de lige strækninger imellem. Som tilbagemeldinger har jeg brugt reed-kontakter, 9 styk fordelt rundt på banen. Der fræses en lille rille ved siden af tråden, og reed-kontakten limes fast. Når bilen passerer kontakten, aktiveres den. Det sker fordi der på bilens slæbesko er monteret en magnet. Kommunikationen med bilen sker med infrarødt lys. Bilen har en modtager på kofangeren foran. Det er altså DCC-kommandoer, der sendes afsted. Rundt på banen har jeg monteret infrarøde LED'er. Her ses de 3 stykker fra enden af de lige strækninger, og her ses de sidste 4. LED'erne er forbundet direkte til den digitale strøm med en modstander og en diode. Som sporskifter har jeg anvendt en standard faldermodel. Her bør man nok anvende en anden type med servo, da faldersporskiftet er udstyret med en magnet, der kan forstyrre den reel-kontakt, der sidder under vognen. Den fungerer dog fint her på min prøvebane. Lyskurvene er også standard faldermodeller, dog uden elektronik. De styres nemlig direkte fra Windigipet. Mere om det om lidt. Vi prøver lige at kaste et blik på prøvebanen nedefra. Der er 2 strømkredse. En digital strømkreds fødes med ganske almindelig digital strøm fra banen. Tilsvarende en kreds med lysstrøm til lyskurven med mere. Så har vi de infrarøde LED'er, der kommer op der. Der sidder en diode og en modstand. Typen det står i beskrivelsen på videoen. Så har vi reed-kontakterne. De kommer op her. Og jeg er på sædvanligvis forsynet med minus til digitalstrømmen. Og så går det over til tilbagemeldingsmodul. Det her tilfælde en digitalt, men alt muligt andet kan også bruges. Så har vi vores afgrening, vores form for sporskifte. Men den her faldermotor, den går via en autokobler, for ikke at skade noget af udstyret. Og så ind på en almindelig Fisman 4018. Og lyskurvene, lyskurve 1 og lyskurve 2, kommer op her. Og de bliver forsynet over fra 4018 også. Der er simpelthen 3 adresser på hver lyskurv, en til hver farve, og styringen det foretages i Windigipet. Bilen er oprettet inde i centralen ganske som et helt almindeligt lokomotiv. Lad os prøve at se på det. Vi kan se, at det er oprettet som et DCC-lokomotiv. Jeg har givet den adresse 30. Det kan man konfigurere via et stykke software, som Fisman leverer gratis med. Og ja, sætter et billede ind på bilen. Man kan konfigurere sine funktionstaster på helt sædvanlig vis. Så det er helt præcis som et ganske almindeligt lokomotiv. Og så er vi over i Windigipet, og vi kan se lidt på vores bil, der er oprettet helt som et lokomotiv. Vi har funktionstasterne og hastighedsreguleringen.
Vi kan ikke køre tilbage, vi kan kun køre frem med bilen. Og så har vi optegnet vores testbane. Vi kan se med vores tilbagemeldinger. I alt 8 stykker. Og sporskiftet til højre og til venstre. Samt de to signaler, eller lyskoger er det jo, når det er biler, vi snakker om. Til styring af lyset i lyskogen har jeg lavet den her lille funktion. Man kan aktivere eller deaktivere det automatiske lysskifte, og jeg kan sætte frekvensen til, hvor lang tid der skal gå imellem skiftet, i det her tilfælde 10 sekunder. Den tæller så op, og lyset skifter. Vi sætter lige tempoet lidt op på videoen. Lad os prøve lidt af bilens funktioner. Data de sendes til bilen via den infrarøde LED, vi ser her. Der sendes data fra den ind til bilen, som har en infrarød modtager. Vi kan jo prøve et par af funktionerne. Det lange lys. Blinklys på taget. Blink til venstre, eller højre er det vel. Så har jeg for at lave det sjovt lavet et par MP3-filer nede i WinDigiBet, så ja, der er alarm på. Der er også lidt motorlyd. Og så kan vi jo selvfølgelig køre med bilen. Fuldstændig som hvis det var et lokomotiv. I WinDigiBet der har jeg lavet et par automatikker, som vi lige prøver her. Det er kun de første spæde udkast, men det fungerer da. Nu skal bilen jo gerne køre til højre, fordi der står en bil. Det gør den også. Og så skal vi stoppe for lyskurven, det gør den også. Og så må du gerne vågne op og køre. Ja, vi skal lige tjekke lyset. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Og der kommer muligvis en opdatering af en del 2 eller 3, når jeg kommer længere med mit projekt. Hej hej.